Hvad er det, der ruller ud af bagenden på Concorde nu? Jamen, det er jo en C1'er, en lille bil, så man nemt kan komme omkring. Den er jo lidt stor at flytte rundt på, så derfor så har vi en... Nej, stop den! Snoren knækket! Nej, det er direkte fjernsyn! Ja, undskyld, jeg står og griner, men vi står altså henne i Tivoli, og snoren knækket. Er det ok? Nej. Det her, det er direkte fjernsyn. Det kan næsten ikke blive bedre. Er det alle ok? Er det ok? Jeg vil sige, at den er 14 dage gammel, den her campingvogn, ikke? Og Henrik, jeg kan godt forstå, at du ser lidt rystet ud. Bare din kollega, han er ok. Er du ok? Jeg tror, at vi skal ringe til fabrikken og sagt, at der er et eller andet galt med det der snortræk til den der Citroën C1. Lad mig sige det på den måde. Jeg tror, vi skal have prøvet den en anden gang i hvert fald. Det var meget godt, at vi lige fik testet den for national fjernsyn. Ja. Henrik, værdien af den her nu, hvad vil du sige, den står til? Jamen, nu er den jo lige faldet lidt i værdi. Den er faldet med 100.000. Men den er faldet med 100.000, ja. Men den er 3,5 millioner. Prøv at, jeg ved godt, og jeg kigger lige over kollegaen, han er ok, det kan jeg se, han er. Så kan jeg godt tillade mig at sige, at det kom til at slutte på en lidt anden måde, end vi egentlig havde regnet med det her indslag. Ja. Så skal vi lidt action til, jo. Det minder mig lidt om dengang, kan du med Ellerten? Ja, lige præcis. Eller den der kælet inde i forum, da den skulle præsenteres. Nå, vi skal over og kigge til kollegaen. Til ham herovre. Tusind tak, fordi I kom.